kæft, jeg sad der, jeg var fandme, jeg tænkte, det var lige før, jeg ringte til min makker og sagde, hvad, hvis det er lukket helt vildt, så kan det godt være, at finde en anden, der kan tage med. Thank you.
betale sig at blive ude, mand. Hvad? Det kan betale sig at blive ude. Nej. Jeg kæmper for det her. Øj, hvor den vigtig, mand. Var du blevet med at holde tid til det? Der er kun, hold op, hold op. Fuck, we bought.